2019 åbnede et team af britiske arkæologer, ledet af Dr. Sarah Whitmore, en grav i Saqqara, som havde været forseglet i TRE 1200 år. Graven tilhørte en overstepræst ved navn Hori, som tjente farao Ramses III under det 20. dynasti. Da de entrede hovedkammeret, fandt de noget, som absolut ikke skulle være der. Horis mumie lå i en uvanlig position. Hænderne var ikke krydset over brystet. Slik traditionen tilsag. De var udstrakte og holdt noget ind til magen. Og da de forsigtigt fjernede bandagerne, opdagede de, at han holdt en sammenrullet papyrus. Og det var ikke hvilken som helst papyrus. Det var Westcar-papyrusen. Komplet. Manuskriptet, som egyptologer havde let efter i 150 år. Westcar-papyrusen havde først blivet nævnt i 1825, da fragmenter blev fundet på et antikvitetsmarked i Kairo, men bare 5 sider. Og disse siderne indeholdt fantastiske historier om magikere fra det 4. dynasti, som udførte umulige mirakler ved farao Keops hof, men papyrusen var ufuldstændig. Den manglede slutten, og i næsten 100 år vidste ingen, hvor resten var, før den dagen i Saqqara, før Horis grav blev åbnet, og det, som stod skrevet på de sidste siderne, forandrede alt det, vi vidste om Egypts historie. Lad mig fortælle dig, hvad som skete efter, at de fandt papyrusen. For denne opdagelsen var ikke bare arkæologisk. Den var profetisk. Westcar-papyrusen i de siderne, som allerede var kendt, fortalte 5 historier om egyptiske magikere. Den første historien var om Djedi, en magiker på 110 år, som kunne sætte afhudede hoveder tilbage på kropper og få dem til at leve igen. Den andre var om Horus Knem, som skabte en krokodille af voks, som forvandlede C til en EK til krokodille og slugte en mand, som havde forrådt en adelsmand. Den tredje var om magikeren, som delte vandet i en indsjø for at hente op en tabt amulet. Disse historierne, for egyptologene, var bare folkeeventyr, underholdning for det kongelige hof, fantasi. Men det ingen vidste, var, at disse historierne var en prolog. De var en forberedelse til slutten af papyrusen, til profetien. Da Dr. Whitmore rullede ud de sidste siderne af Westcar-papyrusen, de som lå i Horis hænder, fandt hun noget helt andet. Det var ikke længere historier om magikere. Det var en tekst i første person, og den begyndte slik: Jeg, Djedi, magiker på 110 år, tjener af kong Keops, skriver dette for dem, som vil komme. For det er blivet åbenbart for mig i et syn, hvad som vil ske med Egypts dynastier. Og jeg må advare, for det jeg har set, kan ikke undgås, men det kan forstås. Og så kom profetien side efter side, skrevet i gammelt hieratisk, den kursive formen for hieroglyfer. En brugt af skrivere, og det som stod var urovækkende, for det snakkede ikke om en fjern og vag fremtid. Det snakkede om specifikke hændelser, om navn, om datoer, om dynastier, som ville falde. Og det mest chokkerende, mange af disse profetierne havde allerede blivet opfyldt, akkurat som beskrevet. Den første profetien sagde: Det 4. dynastiet vil ende, når solens søn ikke har nogen arving, og pyramiden vil forblive ufærdig som et vidne. Og det skete. Det 4. dynastiet. Dynastiet til de store pyramidene endte med farao Shepseskaf, som ikke fuldførte sin pyramide i Saqqara. Den forbliver ufærdig den dag i dag, akkurat som profetien beskrev, og Shepseskaf døde uden at efterlade se en direkte arving til tronen, noget som førte til slutten på dynastiet. Den andre profetien sagde, det vil komme en kvindekonge, som vil tage en mands trone. Hun vil bygge et tempel større end alle, og hendes navn vil blive slettet efter døden. Men steinene vil bevare mindet, og det skete med Hatshepsut fra det Atente dynastiet. Hun regerede som farao, ikke som dronning. Hun bygde det pragtfulde gravtemplet i Deir el-Bahari, og efter hendes død
forsøgte hendes efterfølger Thutmose III at slette hendes navn fra alle monumenter, men inskriptionerne forblev i steinene, akkurat som profetien sagde. Den tredje profetien sagde, en Kjetters konge vil fornægte gudene, og Egypt vil blive forbandet. Hans by vil blive forladt, og hans navn vil blive glemt i 1000 år. Og det skete med Akhenaton, også fra det Attente-dynastiet. Han forlod dyrkelsen af de traditionelle gudene og indførte den eksklusive dyrkelsen af Aton, solskiven. Han byggede en ny hovedstad, Akhetaton, som blev fuldstændig forladt efter hans død, og hans navn blev slettet fra officielle registre og blev først genopdaget på 1800-tallet af moderne arkæologer, men dette var profetier fra fortiden. Ting, som allerede havde sket, da Dr. Whitmore læste papyrusen. Det, som virkelig rystede arkæologerne, var den fjerde profetien, fordi den snakkede om fremtiden, om vor tid, og den sagde noget, som ingen forventede. Den fjerde profetien sagde, det vil komme en tid, da Egypt ikke længere vil være egyptisk. Fremmede vil regere i 1000 år. Den hellige skriften vil blive glemt, og templene vil forblive stilhed. Men når steinen med 3 sprog bliver fundet, vil gudenes stemme vende tilbage. Og denne profetien blev opfyldt med den persiske erobringen, der retter den græske, der retter den romerske, der retter den arabiske af Egypt. I mere end 2000 år blev Egypt styrt af fremmede. Det gamle egyptiske sproget døde ud, hieroglyferne blev uforståelige, templene blev forladt, indtil franske soldater i 1799 fandt Rosetta-stenen, steinen med 3 sprog, hieroglyfisk, demotisk og græsk, og gennem den dechiffrerede Jean-François Champollion hieroglyfene i 1822, og stemmen til de gamle egypterne vendte tilbage, akkurat som profetien sagde, men det var mere. Det var en 5. profeti, og den var den mest urovækkende, fordi den snakkede om noget, som endnu ikke har sket fuldstændig, eller som sker nu. Den 5. profetien sagde, når alle gravene er åbnet, og alle hemmelighederne er afsløret, vil Egypt dø for 3. gang. Den første døden var ved vand. Den andre døden var ved jern. Den 3. døden vil være ved glemsel. For de, som opdager hemmelighederne, ærer dem ikke. De bare viser dem frem. Og når ALT vises frem, vil ingenting være hellig. Og det, som ikke er hellig, har ingen kraft. Og det, som ikke har kraft, lever ikke. Og Dr. Whitmore blev stille, da hun læste dette, fordi hun indså, vi opfylder denne profetien, når hver grav, som åbnes, hver mumie, som stilles ud på et museum, hver genstand, som fjernes fra sin hellige kontekst og placeres bag glas, hver hemmelighed, som afsløres uden ærbødighed. Vi dræber Egypt for 3. gang, ved at glemme den hellige dimensionen, ved at forvandle mysterierne til handelsvarer, templet til turistattraktioner, magi til kuriositeter, og det er mere. Westcar-papyrusen endte ikke med den 5. profetien, det var en 6. tekst, og det var en instruktion, en vejledning for at undgå den 3. døden. Og den sagde slik, hvis du vil bevare Egypt, ikke afslør alt, hold nogen hemmeligheder forselet, hold nogen graver lukket, hold nogen mysterie levende, for det hellige trænger et slør, kraften trænger skjuling, og det, som er fuldstændig kendt, mister sin evne til at forvandle. Og her kommer den mest kontroversielle delen af historien, for da Dr. Whitmore præsenterede sin opdagelse for det akademiske miljøet, opstod det umiddelbare uenighed. Nogle arkæologer argumenterede for, at Westcar-papyrusen måtte studeres grundigt, oversættes fuldstændig, publiceres for hele verden. Andre argumenterede for, at hvis profetien stemte, og hvis det afslører alt ville føre til Egypts 3. død, så burde kanskje deler af papyrusen forblive hemmelig. Kanskje nogen hemmeligheder burde respekteres. Og denne diskussion fortsætter den dag i dag. Men jeg skal fortælle dig noget, som ikke står i de akademiske artiklerne. Noget, som Dr. Whitmore betroede mig i 2021,
Da jeg interviewede hende i Oxford, hun fortalte mig, at det findes en 7. del af papyrussen. En del, hun ikke har afsløret offentligt. En del, som indeholder specifikke instruktioner om, hvordan man bevarer Egypts hellige kraft. Og hun har besluttet at ikke publicere den, fordi hun tror på profetien. Hun tror, at nogle hemmeligheder bør forblive forseglede, at nogle mysterier bør forblive mysterier, og at arkæologens rolle ikke bare er at opdage, men at så og beskytte, og dette rejser et DYPT-spørgsmål, et spørgsmål, som går ud over egyptologi. Hvis gamle profetier går i opfyldelse med skræmmende nøjagtighed, hvis tekster skrevet for 3600 år siden beskriver hændelser, som skete akkurat, som forudsagt, hvad siger det om de gamle egypternes kundskab? Om deres evne til at se gennem tiden? Om selve virkelighedens natur? Lad mig give dig lidt historisk kontekst om Westcar-papyrussen. De originale fragmenterne, som blev fundet i 1825, blev anskaffet af en tysk samler ved navn Heinrich Westcar. Derav navnet på papyrussen. Disse fragmenterne befinder sig i dag på det egyptiske museet i Berlin, katalogiseret som P. Berlin 3033. Den originale papyrussen blev dateret ved paleografi til det 2. dynasti, rundt 1850 for kroner, men fortællingerne, den fortæller om, finder sted 700 år tidligere under det IV-dynasti. På Keops tid, rundt 1450 for kroner, men papyrussen, som blev fundet i Horus grav i 2019, var anderledes. Den var fra det Kekset-dynasti, rundt 1150 for kroner, så det var en kopi, lavet 700 år efter Berlin-versionen, men denne kopien indeholdt de sidste sidene, som manglede i den fragmenterede versionen, og dette antyder, at Hori, overstepræsten, havde tilgang til hele teksten og valgte at blive begravet med den, og dette var ikke en tilfældighed, for placeringen af Horis hænder, som holdt papyrussen mod magen, var ikke en standard mumificeringsposition. Det var en rituel position. Det betød beskyttelse. Det betød, at indholdet i den papyrussen var alt for hellig til at blive liggende på overfladen af graven. Den måtte være med kroppen. Den måtte gå over til Duat, den egyptiske underverdenen, sammen med Horis sjæl. Og da karbon 14-analyser blev gjort på papyrussen, bekræftede de, at den blev produceret mellem 1160 og 1140 for kroner. Nøjagtigt under Ramses III sin regeringstid, og blækket, som blev brugt, blev analyseret ved massespektrometri. Det var vegetabilsk karbonblæk blandet med gummi arabicum. Standardteknik for papyrus fra det Kekskes-dynasti. Men det var noget uvanligt. Spor af terpentinharpiks. Denne harpiksen blev brugt i rituelle sammenhænger, i magiske tekster, ikke i vanlige dokumenter. Noget, som bekræfter, at Westcar-papyrussen ikke bare var litteratur. Det var en hellig tekst. Nå skal jeg fortælle dig om reaktionerne på opdagelsen. For da Dr. Whitmore publicerede den foreløbige artiklen i 2020 i Journal of Egyptian Archaeology, opstod det umiddelbart kontrovers. Dr. Mustafa El-Sayed, egyptolog ved Universitetet i Kairo, argumenterede for, at profetierne var retroaktive. Det vil sige, at papyrussen blev skrevet efter, at hændelserne havde sket, og derefter blev tilskrevet en ældgammel kilde for at give den troværdighed. Dette er en teknik kendt som vaticinium ex eventu, profeti efter hændelsen, men Dr. Whitmore motargumenterede med en avigørende observation. Karbon 14-dateringene var utvetydige. Papyrussen var 2300 år gammel. Den blev skrevet under det Kekskes-dynasti, og mange af de profeterte hændelserne var fra det Ivetøjkølsende og Shodite dynasti. Så ja, da Hori skrev eller beordrede kopiering af denne papyrussen, havde mange af profetierne allerede gået i opfyldelse. Men det reducerer ikke mysteriet. Tværtimod, det øger det, fordi det betyder, at nogen i det Kebensfan-dynasti
havde præcis og detaljeret kundskab om hændelser, som skete 1400 år tidligere. Og det ville på den tiden været som om vi i dag havde præcis og detaljeret kundskab om år 600 i kriger, uden nogen mellemliggende skriftlige kilder, og mere profetien om Rosetta-steinen og dekodingen af hieroglyferne kunne ikke være retroaktiv. Fordi det skete 3000 år efter, at papyrusen blev skrevet, og det skete akkurat som beskrevet. Steinen med 3 sprog blev fundet. Hieroglyferne blev dekodet. Gudenes stemme kom tilbage. Hvordan forklarer det? Hvordan kunne en tekst fra 1150 kroner forudsige hændelser fra 1799 og 1822 kroner med så stor nøjagtighed? Dr. El Sayed svarede ikke direkte, men han antydede, at Dr. Whitmores oversættelse kunne være påvirket af senere tolkning. At kanskje hieroglyfene var ambiguøse nok til at blive læst på flere måder, og at vi, som kender de senere hændelserne, præciser det mening ind i teksten, som kanskje ikke var der opindelig. Så Dr. Whitmore gjorde det noget radikalt. Hun gjorde højopløselige fotografier af papyrusen tilgængelig for et uafhængigt team af lingvister, specialiseret på hieratisk skrift, og bad dem om at oversætte uden forhåndskontekst, uden at vide, hvad det handlede om. Og de uafhængige oversættelserne bekræftede. Teksten snakkede om en stein med 3 sprog, snakkede om glemsel af den hellige skriften, snakkede om genopdagelse. Ordene var der. Det var ikke projektion. Det var ikke tvungen tolkning. Det var det, som stod skrevet. Og så ændrede Dr. El Sayeds strategi. Han argumenterede for, at kanskje papyrusen var en moderne forfalskning. At nogen kunne have produceret en gammel papyrus med gammelt blæk og plantet den i graven før udgravningen. Trods alt, det svarte markedet for egyptiske antikviteter er stort og sofistikeret, og højkvalitetsforfalskninger findes. Men Dr. Whitmore havde forudset denne indvendingen. Horis grav var forsiklet, Selene var originale, med Ramses III af sin kartusch, og da disse Selene blev analyseret, bekræftede de, at de aldrig havde blivet brudt og lavet på nyt. Graven var uberørt siden det Kingstest-dynasti. Og mere. Horis mumie blev udsat for computertomografi. Og bandagene, som omsluttede papyrusen, var integreret i mumificeringsprocessen. Det vil sige, at papyrusen blev placeret der under mumificeringen, ikke efter. Og mumificering kan ikke forfalskes. De kemiske processerne for udtørking, materialerne, som blev brugt, alt blev analyseret, alt bekræftet, autentisk, XX-dynasti. Så blev Dr. El Sayed stille, og frem til i dag findes det ingen overbevisende tilbagevisning. Vestkar-papyrusen fundet i Horis grav er autentisk. Den er fra det XX-dynasti og indeholder profetier, som har gået i opfyldelse med umulig nøjagtighed. Men det er et andet aspekt af historien, som må fortælles. Det personlige aspektet. Fordi det, som skete med Dr. Whitmore efter opdagelsen, er afslørende. Hun begyndte at have drømmer. Levende drømmer om det gamle Egypt. Drømmer, hvor hun så templer intakte. Hvor hun hørte gammel egyptisk blive snakket. Hvor hun følte nærværet af noget, hun beskriver som ikke-menneskelig bevidsthed. Og disse drømmene blev så intense, at hun begyndte at spørge sig selv om sin egen forstand. Hun sagde til mig, jeg er forsker. Jeg tror ikke på det overnaturlige. Men etter at have holdt den papyrusen. Etter at have læst de profetiene. Noget forandret sig i mig, som om en dør havde blivet åbnet, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal lukke den. Og hun er ikke den eneste. 3 medlemmer af teamet hendes rapporterede om lignende oplevelser. Drømmer om Egypt. Følelser af nærvær. En af dem, Dr. Jonas Olsen, specialist i papyrologi, udviklede det, han kalder en dyb aversion mod egyptiske museer. Han sagde til mig, jeg klarer ikke at gå ind i museer, der mumier er udstillet længere. Jeg føler det, som om jeg krænker noget hellige,
som om de døde er ukomfortable. Jeg ved, at det høres irrationelt ud, men det er det, jeg føler. Og det bringer os tilbage til den 5. profetien. Profetien om Egypts 3. død. Døden ved glemsel. Ved mangel på respekt for det hellige. Og jeg lurer på, oplever disse arkeologerne konsekvenser af at have krænket den grænsen, af at have afsløret hemmeligheter, som burde forblive skjulte? Eller bliver de mere sensitive for en dimension af virkeligheden, som altid har været der, men som moderne videnskab har lært os at ignorere? Lad mig give dig flere detaljer om det specifikke indholdet i Westcar-papyrusen. Fordi de 5 historierne om magikere, som allerede var kendt siden 1825, ikke var tilfældige. De følger en progression. Den første historien, den om Jedi, som sætter til begge hoveder, handler om magt over døden. Den andre, den om krokodillen af Vox, handler om magt til at animere det livløse. Den tredje, den om at dele vandet, handler om magt over naturlige elementer. Den fjerde, som bare var fragmenteret, handlede om Jedi, som forudså fremtiden for det 4. dynastiet. Og den 5., som var helt tabt frem til 2019, handlede om Jedi, som afslørte mekanismen for profeti, hvordan man ser gennem tiden. Og denne 5. historien er afgørende, fordi den forklarer, Jedi siger til farao Khufu, Majestæt, fremtiden er ikke fast. Fremtiden er et felt af muligheder, men nogle muligheder er mere sandsynlige end andre. Og jo nærmere en hændelse er sin årsag, jo mere sandsynlig er det, at den vil ske. De store vendingene i historien sker ikke tilfældigt. De sker, fordi dybe kræfter, som opererer under overfladen af synlige hændelser, akkumuleres og til slut manifesteres. Se, den som lærer at læse disse dybe kræfterne, lærer at se fremtiden, ikke fordi fremtiden allerede er bestemt, men fordi årsagerne til fremtiden allerede opererer i nåtiden. Og dette er fascinerende, fordi det er en sofistikeret teori om tidsmæssig kausalitet. Det er ikke rigid determinisme. Det er ikke vilkårlig magisk profeti. Det er analyse af dybe mønstre, af historiske tendenser, af kræfter, som opererer over århundreder. Og Jedi lærer denne kunsten til farao. Han siger, observer dynastierne, de bliver født, vokser, forfalder og dør som levende væsener, og tegnene på forfald dukker altid op før kollapsen. En farao uden legitime arvinger, en dronning, som tager magt fra en konge, som forlader gudene, dette er Ten, og den, som lærer at læse dem, lærer at få udsi. Og så afslører Jedi det, han kalder 5 tegn på et dynastis fold. Og disse tegnene er presse. For det første, når en farao ikke har en søn til at efterfølge ham, svækkes dynastiet. For det andre, når kvinder tager mandlig magt, brydes ordenen. For det tredje, når traditionelle guder forlates, går guddommelig beskyttelse tabt til. For det fjerde, når udlændinger påvirker beslutninger på tronen, kompromitteres suveræniteten. For det femte, når præster bliver mægtigere end farao, ødelægges balancen. Og hvis du analyserer Egypts historie, dukker disse 5 tegnene op gentatte ganger før hver dynastisk kollaps. Det 4. dynastiet faldt med Shepseskaf uden arving. Det Attente dynastiet havde turbulens med Hatshepsut, kvindekongen, og med Akhenaton, kjætteren. Det 20. dynastiet, Horis tid, var i tilbagegang, fordi Amons præster i Theben havde mere magt end farao i Pi-Ramses. Og til slut, efter Ramses Yndefem, tok overstepræst Herihor magten i sør og delte Egypt, akkurat som tegnene forudsag. Så det er ikke magi, det er analyse, det er nøje observation af historiske mønstre, det er visdom akkumuleret over generationer. Og de gamle egypterne havde 3000 år med historie at observere. Vi i dag,
med vor fragmenterte historie og med vor kroniske kulturelle hukommelsestab, har mistet den evnen, men det havde ikke de. De vidste, hvordan de skulle læse den dybe bevægelsen i historien, og derfor kunne de få udsi. Men det forklarer ikke alt. Fordi profetien om Rosetta-stenen går ud til over analyse af mønstre, fordi den snakker om en specifik hændelse, om en stein med TRI-sprog, om decoding, som ville give gudene stemmen tilbage. Hvordan kunne man vide 3000 år tidligere, at Akekurat det ville ske? Hvordan kunne man vide, at det ville være en tresproglig stein? Hvordan kunne man vide, at den ville blive fundet af soldater? Hvordan kunne man vide, at den ville blive dekodet af en franskmand ved navn Champollion? Svaret ligger i den delen af papyrusen, som Dr. Whitmore ikke publicerede. Den 7. delen, den hemmelige delen, fordi, ifølge hende, snakker den delen om bevidsthedens natur, snakker om, hvordan bevidsthed ikke er begrænset af lineær tid, snakker om udvidede tilstander af perception, hvor fortid, nåtid og fremtid ses samtidig, og snakker om specifikke teknikker for at få tilgang til disse tilstandene. Rituelle teknikker, teknikker som involverer pusting, kropsholdning, visualisering og påkalding af netter, de egyptiske guddommelige kræftene, og Dr. Whitmore sagde til mig, at hun ikke kommer til at publicere dette, fordi det ville være uansvarligt, fordi disse teknikkerne, hvis de praktiseres uden tilstrækkelig forberedelse, kan være psykologisk farlige, kan inducere dissociative tilstander, kan destabilisere personligheden, og hun vil ikke være ansvarlig for, at folk eksperimenterer med noget, de ikke forstår fuldt ud. Men hun gav mig et hint. Hun sagde, at papyrusen nævner livets hus, Per Ank, en gammel egyptisk institution, der skriver, præster og magikere blev trændt, og inde i livets hus var det en indre kerne, en gruppe kaldt tidskenderne, og det var de, som beherskede kunsten og profeti, og Djedi, ifølge papyrusen, var en af dem. Og han lærte denne kunsten til en selekteret gruppe, og denne kundskaben blev overført ordentligt gennem dynastiene, og af og til blev den registreret på papyri, som Vestkar-papyrusen, men altid på en tilsløret måde, altid kodet i historier om magikere, slik at bare de indvidede forstod. Og dette giver mening, fordi hvis du ser på andre egyptiske tekster, finder du referencer til skjult kundskab. Totsbok, nævnt i flere papyruser, blev beskrevet som at indeholde hemmeligheder om rum og tid. Pyramidens tekster, skrevet på væggene i pyramidene fra det 5. og 6. dynasti, indeholder formler for at forvandle den afdøde til en gud. Sarkofagenes tekster fra Melomriket snakker om navigation gennem duat, underverdenen, som også kan læses som navigation gennem bevidsthedstilstander. Alt dette peger på en psykologisk og åndelig sofistikation, som vi moderne mennesker undervurderer. Vi ser på de gamle egypterne som primitive, som overtroiske, som tilbedere af dyr med menneskehoveder. Men hvad om de var det modsatte? Hvad om de havde dyb kundskab om bevidsthedens natur, om tidens struktur, om perceptionens mekanik, som vi har mistet, og hvad om symbolerne, vi ser på som bogstavelige, guder, monstre, dom efter døden, i virkeligheden var psykologiske kart, repræsentationer af indre tilstander, af processer for bevidsthedsændring, og Vestkar-papyrusen i den sammenhæng ville ikke bare være en liste over profetier, den ville være en manual for, hvordan man opfatter tidens flyt, en manual kodet i historier for at beskytte kundskaben mod vanhelligelse. Og Hori, ved at vælge at blive gravlagt med denne papyrusen, bevarte denne kundskaben. Han garanterede, at den en dag, når tiden var inde, ville blive fundet. Og vi, er de, som finder den. Og spørgsmålet er, hvad gør vi med det? Dr. Whitmore mener, at vi ikke bør publicere alt,
at nogle hemmeligheder bør forblive beskyttet, men andre arkæologer er uenige. Dr. Hassan Abdelrahman fra det øverste rådet for antikviteter i Egypt argumenterer for, at al kundskab bør være tilgængelig, at dog skjule gamle tekster er censur, at moderne videnskab har en forpligtelse til at afsløre alt og lade publikum bestemme, hvad de skal gøre med informationen. Og denne spændingen fortsætter, og i mellemtiden er hele Westcar-papyrusen i et sikkert væld på det egyptiske museet i Kairo. Bare fragmenter er publiceret, bare generelle profetier er afsløret, men den syvende delen, teknikkerne, de praktiske instruktionerne for OSE gennem tiden, forbliver hemmelige, og Dr. Whitmore siger, at de vil forblive slik, så længe hun har noget at sige om det, fordi hun tror på profetien om den tredje døden. Hun tror, at at afsløre alt uden kriterier er at dræbe det hellige. Det er at forvandle mysterium til en handelsvare. Og et mysterium, som bliver en handelsvare, mister sin kraft. Og jeg er tilbøjelig til at være enig med hende. Fordi det, som gør noget helligt, ikke er det, som afsløres. Det er det, som forbliver skjult. Det, som forbliver uden for fuld forståelse. Det, som holder et slør. Og de gamle egypterne forstod dette dybt. Derfor var deres initieringer hemmelige. Derfor var deres ritualer lukkede. Derfor var deres tekster kodede. Ikke for at skjule af ondskab, men for at beskytte. For at sikre, at bare de, som var forberedt, havde tilgang, og de, som ikke var forberedt, ikke skulle skade sig selv. Så kanskje Westcar-papyrusen der en test. En test for vores civilisation. En test for at se, om vi er klokke nok til at respektere grænser og ære mysteriet, og ikke slukke alt med en grådig og destruktiv nysgerrighed. Og så langt består vi testen, fordi den syvende delen forbliver skjult, og kanskje den bør forblive slik, kanskje nogle hemmeligheder er ment at beskyttes, ikke afsløres, og kanskje det er den eneste måden at undgå Egypts tredje død, døden ved glemsel, ved mangel på respekt, ved total vanhelligelse. Fordi det Westcar-papyrusen virkelig lærer os, ikke er hvordan man forudsiger fremtiden, det er hvordan man respekterer fortiden, hvordan man ærer det hellige, hvordan man holder i live det, som bør forblive i live. Og det, kanskje, er den sande profetien, det sande budskabet fra Jedi gennem årtusinder. Ikke en liste over hændelser, som vil ske, men en advarsel om, hvordan man skal behandle gammel kundskab, om hvordan man skal behandle mysteriet, om hvordan man skal behandle det vore forfædre anså som hellig, med ærbødighed, med forsigtighed, med visdom. Og hvis du føler, at det er noget dybt her, at det er noget, som resonerer med dig, så er ikke super thanks dernede bare økonomisk støtte. Det er en bekræftelse på, at du forstår. Det er en erkendelse af, at nogle mysterier må beskyttes. Det er deltagelse i bevaringen af det hellige, i en verden, som har en tendens til at vanhellige alt. Og hver superthanks er en stemme for mere bevidsthed, mere erbødighed, mere visdom i behandlingen af det gamle, og det betyder noget, fordi så længe det er mennesker, som forstår dette, kan Egypts tredje død undgås. Det hellige kan forblive levende, og mysterierne kan fortsætte at undervise, ikke ved at afsløre alt, men ved at forblive delvis sløret, delvis skjult, slik de altid har været, slik de altid bør være. Og i kommentarerne, del. Hvilket egyptisk mysterium fascinerer dig mest? Hvilken opdagelse vil du gerne se afsløret? Eller tror du, at nogle hemmeligheder bør forblive forsejlede? Fordi dit perspektiv betyder noget. Fordi du er en del af dette. Og sammen bestemmer vi, hvad fremtiden gør med fortiden. Om vi ærer, eller om vi konsumerer. Og Westcar-papyrusen holdt i Horis hænder i 3200 år. Endelig afsløret, men fortsat delvis hemmelig, er et perfekt symbol på dette valget. Afsløre eller beskytte, eksponere eller respektere, konsumere eller ære, og det du vælger definerer ikke bare Egypts skæbne,
men skæbnen til al hellig arv fra menneskeheden.